Denne øvelse har til formål at træne dine forreste overarmsmuskler. Du vil samtidig i mindre grad træne forsiden af dine skuldre og dine underarmsmuskler. Til øvelsen skal bruges en træningsbænk og to frivægte. Indstil bænken, så denne har en hældning på ca. 45 grader. Håndvægtene gribes med håndfladerne ind mod kroppen. Sid ned på bænken og læn dig godt tilbage. Sørg for at forspænde i ryg- og mavemusklerne, så du sidder stabilt under hele øvelsen. Start med at trække vejret ind. Løft en arm ad gangen, imens du puster ud. Sørg for at holde overarmen i ro. Sænk langsomt vægten og træk vejret ind. Gentag herefter øvelsen. Thank you.